God aften! Så er det blevet tid til endnu en bogklub-video her. Endnu en boganmeldelse ud af de her 25 bøger, jeg satte mig for, at jeg skal læse i løbet af 2018. Og i dag, der skal jeg snakke om Mindset af Carol Dweck. Og Carol Dweck, hun er en psykologiprofessor, som har i mange år forsket i børn, specielt børn og studerende. Og hun har fundet frem til sådan en teori omkring, at der generelt findes to forskellige mindset. Og det har hun selvfølgelig testet rigtig meget, og det bygger på meget solid forskning, som har foretaget igennem rigtig mange år. Studier, hvor hun har fulgt nogle børn, og fundet ud af, hvordan de udvikler sig og lærer og håndterer udfordringer. Det er faktisk det sidste her med at håndtere udfordringer, som det hele udspringer fra. Hele hendes opdagelse her omkring de her to forskellige mindset, som har kæmpestor betydning for folks liv. Han udsprang fra et forsøg, hun lavede, hvor hun gerne ville undersøge, hvordan børn reagerede på udfordringer. Det vil sige, at hun gav nogle børn nogle udfordringer, som var lidt for svære i virkeligheden til dem. For at se, hvordan håndterer de at blive sat for en opgave, som de faktisk ikke kan løse. Og det hun opdagede var, at der var generelt to måder at reagere på det på. Den ene måde, nogle af børnene, de reagerede ved at blive motiveret. Og de sagde ting som, at når noget er svært, så udvikler jeg mig. Og jeg havde håbet på, at det her ville være en udfordring for mig, sådan så jeg kunne lære noget nyt. Hvor nogle børn, de snød og prøvede at lade som om, at de kunne løse opgaven. Eller nægtede at løse den, nægtede at forsøge, eller blev enormt frustreret, eller kede af det. Så det var ligesom de to forskellige reaktioner, hun fik, og det gjorde, at hun ligesom begyndte at tænke over, okay, er det her en generel ting for mennesker, at der er de her to forskellige måder at reagere på overfor udfordringer? Og ud fra det har hun så begyndt at forske videre og fundet frem til de her to forskellige mindsets, som bogen handler om. Det ene hedder et fixed mindset, og det andet hedder et growth mindset. Forskellen på de to mindset, det er, i et fixed mindset, så er dit verdensbillede, at egenskaber og evner, det er noget, som er fast. Altså fixed. Det er noget, som du er født med. Du er født med bestemte talenter. Ting, du er god til. Ting, du er dårlig til. Det kan være, at du er født god til matematik, men ikke er god til sprog. Det kan være, at du har et bestemt talent inden for musik, eller sport, eller hvad det nu kan være. Jeg tror, vi alle sammen en gang imellem har mistænkt nogle musikere eller sportsudøvere eller andre for at have en eller anden form for medfødt talent, som vi aldrig nogensinde vil kunne komme til at opnå. Og det er basically det, et fixed mindset er. Det er, at du tror, at dine egenskaber er faste og ikke kan ændre sig. Et growth mindset derimod, der ser du verden på den måde, at alting er et resultat af, hvor meget tid du har brugt på noget, og hvor stor en indsats du har gjort. Det vil sige, alle kan blive god til matematik og sprog og musik og sport og alting. Det handler om, hvor meget tid du har dedikeret til at øve dig på det. Selvfølgelig kan der være nogle genetiske ting, eller nogle ting i forhold til det miljø, du vokser op i, som gør, at du er mere udfordret end andre, men derfor kan du stadigvæk nå op på samme niveau, hvis du dedikerer rigtig mange timer til at øve dig i noget. Det er et growth mindset. I growth mindset, der ser man også fejltagelser som en mulighed for at lære, frem for en repræsentation af dine evner, hvor i et fixed mindset, nu skal jeg lige holde øje med, at Buller han ikke vælter tøjstativet over, så det gør han. Buller. Jeg lige hilse på Buller. I et fixed mindset, der ser du en fejltagelse som en repræsentation af dine evner. Og da dine evner ikke kan ændre sig, da du er født med et sæt evner, som du ikke kan udvikle på, så er det meget, meget, hvad skal man sige, farligt at begå fejltagelser. Og det gør bare, at man ikke udvikler sig særlig meget.
Jeg kan lige prøve at læse nogle eksempler op fra bogen her, for jeg har skrevet nogle ting ned, fordi jeg synes, hun forklarer det så godt. Så her er først, hvor hun forklarer om et fixed mindset. Believing that your abilities are carved in stone, the fixed mindset, creates an urgency to prove yourself over and over. If you have only a certain amount of intelligence, a certain personality, and a certain moral character, well, then you'd better prove that you have a healthy dose of them. If it simply wouldn't do to look or feel deficient in these most basic characteristics. Så det hun siger er, hvis du har et fixed mindset, hvis du tror, at dine egenskaber er skåret i granit, som hun siger, carved in stone, så har du et konstant behov for hele tiden at bevise, at du rent faktisk er god, at du rent faktisk er klog, at du rent faktisk kan noget, fordi at du ikke tror på, at du kan udvikle dig. Og derfor bliver det ekstremt vigtigt hele tiden at bevise, at du allerede er god. Fordi hvis du ikke kan blive god, så er du nødt til at være det i forvejen. Og derfor så giver det dig det problem, at du i virkeligheden prøver på at undgå at blive udfordret. Det vil sige, at du vælger nemme opgaver. Det vil sige, det er de her børn, jeg snakker om i starten, som nægtede at løse opgaven, eller som prøvede at snyde for at bevise, at de allerede kunne det her. Eller som blev enormt frustreret. Det gør de jo, fordi at de tror ikke, de kan udvikle sig. De tror, det er en bedømmelse af, om de er gode eller dårlige. De ser det ikke som, hvad skal man sige, et skridt på vejen, eller en lektie, hvor de kan lære, hvordan de skal løse det her i fremtiden, ved at gøre det forkert, og så få at vide, det her er forkert, sådan her løser du det rigtigt. Og derfor vil man også nogle gange, hvis du har et fixed mindset, placere dig i for eksempel et job, som er alt for nemt til dig, sådan så du nemt kan præstere, sådan så du nemt kan kan vise, at du er dygtig, fordi du laver noget, som faktisk er lidt under dit niveau, og derfor så ser du enormt dygtig ud. Og det er jo super spild af ens potentiale, hvis man lever på den måde, hvor man hele tiden prøver på at gå efter laveste fællesnævner, sådan så man ikke bliver konfronteret med, at der er nogle ting, man ikke kan. Så beskriver hun growth mindset her, det vil jeg også lige prøve at læse op. This growth mindset is based on the belief that your basic qualities are things you can cultivate through your efforts, your strategies, and help from others. Although people may differ in every which way, in their initial talents and aptitudes, interests, or temperaments, everyone can change and grow through application and experience. Så det er jo det her med, at alting kan ændre sig. Du kan lære alting. Det handler om effort. Det handler om, hvor meget du lægger i det. Og hvis du lægger nok i det, så kan du lære hvad som helst. Og så det her med at bede om hjælp fra andre, at det er man heller ikke for fint til, fordi hvis du har et fixed mindset, og du tror, at du ikke kan udvikle dig, og du allerede skal være god, så vil du ikke spørge om hjælp hos andre, fordi det er det samme som at sige, jeg er dum, og jeg kan ikke finde ud af det her selv, så derfor så er jeg nødt til at spørge dig om hjælp. Hvorimod i growth mindset, der ser du det bare som en mulighed for at blive bedre og lære noget, fordi behøver ikke allerede at være der. Det er okay, at der er nogle ting, du ikke kan i forvejen. Og hvis der er sådan nogle andre, der kan, så er det jo bare super fedt, at de kan fortælle dig, hvordan du skal gøre tingene, sådan, så du kan blive lige så gode, som de er. Og det er sådan, det er basically de her to mindsets. Jeg vil ikke sige, at jeg nødvendigvis har lært pissehammerne meget af den her bog, fordi jeg tror i virkeligheden i forvejen, at jeg i løbet af de sidste mange år her, hvor jeg har udviklet mig helt vildt meget, og har fokuseret på at udvikle mig, har dannet mig et growth mindset, og jeg har arbejdet meget med de her ting med at håndtere fejltagelser, og lære mine fejl, og lære at spørge om hjælp, og alle de her ting, men det har lært mig at se nogle ting, som er sket for mig, eller som jeg har gjort, i et andet lys. For eksempel den her gang, da jeg startede med sådan for alvor at udvikle mig, hvor jeg læste den her Anthony Robbins bog, Awaken the Giant Within, som jeg jo også har lavet en anmeldelse af, der ligger i den her bogklub playliste på YouTube, hvis du er inde på YouTube og ser den her. I den bog, der beder han dig om at skrive ned og finde nogle overbevisninger, som du har,
Buller kraften ud ved at vælte den der igen. Jeg henter lige buller igen. Nå, Anthony Robbins i Awaken the Giant Within beder dig om at skrive en liste over overbevisninger, som hæmmer dig i at udvikle dig. Og så bagefter skrive en liste over overbevisninger, som du kan ændre dem til, som vil gøre, at du har mulighed for at udleve dit potentiale efter. En af de ting, jeg skrev ned dengang, det var, at jeg troede, jeg havde en overbevisning om, at hvis jeg gjorde noget dårligt, så betød det, at jeg var dårlig. Så var det en repræsentation af mig som person. Det vil sige, hvis jeg var dårlig til matematik, så betød det, at jeg som person, som individ, bare er dårlig til matematik. Ikke at jeg ikke er god til matematik endnu. Og det har jeg aldrig set som det her jo, fordi jeg aldrig har læst den her bog før, men det kan jeg bare se nu, at det er faktisk en af de ting, som også har betydet rigtig meget for min udvikling, det er, at jeg har ændret nogle af de ting her, hvor jeg har haft nogle overbevisninger om, at man netop skulle have et eller andet medfødt talent, og jeg prøvede på at finde mit talent, og det er i virkeligheden også nok det, som der har slået mig mest, da jeg læste den her bog, det var, at det, jeg gjorde forkert før i tiden, det var, at jeg ledte efter, jeg prøvede at tænke mig frem til, hvad er det, jeg er rigtig god til, sådan naturligt, uden at jeg behøver at øve mig på det. Og det er jo en totalt fejlet strategi, fordi al den tid, du bruger på at gå og tænke over, hvad er det, der er mit talent, hvad er det, jeg er god til, den kunne du bruge på at øve dig til på et eller andet, og blive god til noget. Og det var sådan en af de der ting, som jeg har i hvert fald vendt om i min eget liv, og i virkeligheden, så den her bog fik mig til at se på min gymnasietid på en anden måde. Det har jeg tidligere lavet en video om det her med, hvordan jeg gik fra 0,2 i gennemsnit til 11,5. Den video ligger også herinde i sted. Og når jeg tænker på det i forhold til det her, så tror jeg helt klart, at det, der skete for mig i gymnasiet, det var, at jeg kom fra folkeskolen, hvor at jeg for det første havde haft mine forældre til ligesom at hjælpe mig med lektierne og sørge for, at jeg lavede mine lektier og alle de her ting, som gjorde, at jeg jo så selvfølgelig var rimelig god til fagene. Og der havde jeg fået rigtig gode karakterer, uden at anstrenge mig voldsomt meget. Og da jeg så kom i gymnasiet, så blev jeg lige pludselig rigtig udfordret. Og følte, at det var fordi, at jeg kan huske, at jeg havde sådan en tanke om, at jeg faktisk synes, jeg var lidt for klog til at gå på gymnasiet. De her opgaver, som jeg fik på gymnasiet, som jeg ikke kunne finde ud af at løse, og det vidste jeg godt inderst inde, de var bare ikke vigtige nok til mig, du ved. Jeg kunne ikke se, jeg lavede den der, jeg kunne ikke se, hvad jeg skal bruge det til, agtigt. Men i virkeligheden var det, fordi jeg var bange for at blive udfordret og få dårlige karakterer, fordi at jeg ikke kunne finde ud af det. Fordi jeg ikke var klog nok. Og det beskriver hun også i bogen, det her med studerende, at for mange studerende, der vælger de jo så at gøre det dårligt, fordi hvis det er et valg, du har taget, hvis du har valgt ikke at lave nogen af dine lektier, ikke at aflevere nogen af dine opgaver, så ved du, at du får en dårlig karakter. Og det er langt bedre at få en dårlig karakter, som du har valgt at få, end en dårlig karakter, hvor du rent faktisk har prøvet på at få en god karakter, og så får en dårlig karakter, hvis du har et fixed mindset. Hvis du har et growth mindset, så vil du bare se den dårlige karakter som en mulighed for at lære og blive endnu bedre, og en indikation af, hvor er du henne i forhold til din udvikling, og måske en indikation af, okay, så skal jeg faktisk studere meget mere, end jeg gør lige nu, hvis jeg skal løfte min karakter. Men hvis du har en fixed mindset, som jeg tror, jeg havde dengang, så vil du se en dårlig karakter som en stempling af, at du er dårlig til det her. Du er dum. Hvis du har prøvet dit bedste, og du får en dårlig karakter, så er du fucking dum, og det kan du ikke gøre noget ved, fordi i et fixed mindset, der kan dine egenskaber ikke udvikle sig. Så sindssygt spændende bog. Hun snakker om alle mulige forskellige aspekter af livet i den her bog. Det er ikke kun i forhold til karriere eller uddannelse. Hun snakker også om forhold, hvordan et fixed og growth mindset spiller ind i forhold. For eksempel det her med, hvis du har haft mange dårlige forhold tidligere,
Betyder det, at det er så bare sådan, tingene er? Betyder det, at der er noget galt med dig? Betyder det, at der har været noget galt med de mennesker, du har været sammen med tidligere? Eller betyder det, at der er nogle ting, du kan lære for at blive bedre til at være i et forhold i fremtiden? Det er sådan nogle af de ting, hun bringer op i forhold til det at være i et forhold. Og der er mange forskellige sådan, aspekter af livet, hvor hun bringer det her fixed growth mindset ind. Og så nævner hun en hel masse scenarier og cases, hun selv har haft i sin egen studie og sådan patienter, hun selv har haft, eller hvad man skal sige, som psykolog. Og det er bare generelt rigtig, rigtig interessant. Så den her kan jeg helt klart også anbefale, ligesom de andre bøger. Jeg lægger et link til bogen selvfølgelig, og jeg lægger et link til boglisten, og jeg lægger et link til en TED Talk, der er også med hende her, Carol Dweck, som har læst bogen. Læst bogen, som har skrevet bogen. Næste bog, jeg skal anmelde, den er jeg i gang med at læse lige nu, og den virker fucking spændende også. Og det er Man's Search for Meaning. Jeg kan lige prøve at se, jeg har den her et sted. Bum, bum, bum. Nej, det tager for lang tid. Det kan I se, når anmeldelsen kommer. Man's Search for Meaning, den handler, det er en psykiater, der har skrevet den, og den handler om hans oplevelse. Han er jøde og har været igennem koncentrationslejre under 2. verdenskrig. Og han fortæller om livet i koncentrationslejren og fortæller om, hvad var afgørende for dem, der overlevede, og dem, der ikke overlevede, sådan rent mentalt. Den handler nemlig om at have en mening med lidelsen. Og det er derfor, den hedder Man's Search for Meaning, fordi han siger, nu er jeg kommet så langt nu, men han siger i starten af den, at du kan udholde næsten en hvilken som helst smerte. Du kan faktisk forlænge dit liv, også under sygdom og så videre. Det er set i mange tilfælde, hvis der er en mening med det, hvis der er en mening med lidelsen, hvis du har et eller andet, der er super vigtigt for dit liv, du gerne vil opnå, før du dør, så kan du faktisk forlænge livet. Det er så meget, vores psyke påvirker vores fysiologi. Så det virker også til at være sindssygt interessant, og bare det at høre om livet i en koncentrationslejr er vanvittigt. Gør en super taknemmelig for det liv, man selv har. Så kan jeg også klart anbefale, den kommer om noget tid, den anmeldelse. Men det her var Mindset, og ha' det rigtig godt derude. Vi ses.